Jeg skal vise, hvordan man åbner en jomfruhummer, og det er vigtigt at starte med at tjekke, om skallen den er hel. Hvis den er beskadiget, så er den meget mulig blevet så er den nok dårlig. Og jeg starter her med at tage fat i hovedet, og så lige bag ved hovedet i halen, der tager jeg fat, og så giver man den et lille vrid, mens man trækker forsigtigt bagud. Dernæst så trykker man forsigtigt op langs bagsiden og brækker de her små rygben, der sidder her. Og så er det ellers bare at åbne op. Og så kan man så tage fat i i det første led, og så begynde at brække rundt omkring kroppen forsigtigt, uden at mase kødet selvfølgelig. Og når man når længere ned på halen, så kan man så tage fat her i det midterste halestykke og vrikke forsigtigt. Og hvis man er heldig, så få trukket tarmen med ud. Det lykkes så ikke her. Og den kan så pilles ud med enten med en kniv eller en mindre pincet, hvis man har det. Den går igennem her, og så trækker man så forsigtigt. Hvis den her skulle serveres rå, så vil jeg så lægge den på noget is, for at være sikker på, at den holder sig frisk. Altså lige lægge et stykke bagepapir på, så den ikke bliver for våd.